Vi har alle noget, der inspirerer. Det handler ikke om titler, store bedrifter eller berømmelse. Det handler om os. Helt almindelige mennesker. Om dig og mig. Og de små historier, som fortæller noget om at være menneske og det liv, vi lever. Historier, vi kan spejle os i og omfavne. Jeg tror, jeg ville ønske, at nogen havde sagt meget klart, at jeg skulle prøve at mærke efter, hvad det er, jeg godt kan lide at lave. Og med, at jeg godt kan vælge at lave noget, der sådan er lystbetonet, altså lystdrevet. Da jeg var 15, der var jeg... Det var der, hvor jeg gik ud lige. Der tror jeg bare, man havde... Jeg havde sådan en idé om, at det var gymnasiet, og så var det sådan... Alt var... samfundsmæssigt planlagt for en, eller sådan, hvad skal man sige. Så det endte også med, at jeg startede på gymnasiet, men man måtte droppe ud og lave noget andet, jeg kom på super efterskole i stedet for også. Men jeg ville ønske, at der var nogen, der havde sagt, at der er mange veje, altså, og det handler om, hvad du gerne vil. Ja. Men det fylder... noget, at jeg er ved at være færdig med min sidste barsel, og jeg skal til at ud og have mit første job, fordi jeg blev færdig den lige før jeg gik barsel. Så nu skal jeg til at ud og lande det aller første voksenjob. Ja. Så det fylder rigtig meget, jeg tænker meget på, hvad jeg kommer til at lave, eller en strategi for jobsøgning. Og tilrettelægge min tid med Alba, som nu også skal lege små og så videre. Jeg tænker rigtig meget på, hvad det er, jeg kan tilbyde på arbejdsmarkedet. Ja. At jeg skal til at sælge mig selv med den faglighed, jeg har fået gennem mit studie. Så skal jeg til sådan at omsætte det til noget, som en virksomhed kan få værdi ud af. Og det synes jeg er rigtig svært. Og så synes jeg også, det er svært det der med. Nu har jeg været vant til bare at studere, og have børn, og passe mine børn og studere. Ikke? Og så skal jeg til at ud. Jeg skal faktisk ud og have et arbejdsliv nu. Samtidig med, at jeg også har små børn. Ja. Og hvordan det sådan skal harmonere. Det er jeg også meget sådan, spændt på, hvordan det kommer til at... Ja, for det. Og ja. Jeg synes også, det bliver fedt. Altså, jeg tænker, det bliver fedt at komme ud og gøre noget for mig selv. Ja. Altså, jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og gøre noget for Rikke, i stedet for bare at være morhånden. Jeg tror bare, det er sådan, at jeg er bare sådan fuld af spændt. Altså, jeg er bare så spændt på, hvad der kommer til at ske. Hvad det er, hvordan man er lige ud i en halv år? Ja, og det kan jo, og det ser så meget anderledes ud end et halvt år bare. Altså, ja. Og det er ikke så lang tid til, at det kommer til at se så markant anderledes ud, end det har gjort de sidste 6 år. Nej, det er det. Få børn. Jeg tror, der er faktisk mange personer, der har været mange voksne i min skole år. Ja. På både folkeskole og på efterskole og på folkeskole, som der har gjort mig kendt. Sat sit mærke på mig. Ja. Specifikt var der faktisk en lærer på min højskole, som fortalte mig om HF. Og jeg droppede ud af gymnasiet efter 3 dage, fordi jeg synes, fagligheden var alt for høj til mig, og
tre år, det var fuldstændig uoverskueligt. Ja. Og så kommer jeg på højskole der, og så får jeg at vide, at der er faktisk noget, der hedder HF. Wow. Og hun fortæller mig om, at man også kan få sådan en ungdomsbolig og bo sådan relativt tæt på og sådan noget, ikke? Så, ja. Så jeg valgte, altså, så valgte jeg faktisk at søge gymnasievejen igen, altså, men bare på HF. Det gjorde jo en kæmpe forskel. Ja. Hvis ikke hun havde, og det var ikke engang en lærer, som var sådan særligt, som jeg sådan havde en særlig relation til. Hun var bare sådan, det kan man også. Det synes jeg, du skal. Ja. Hun synes virkelig, at jeg skulle gøre det, fordi det var som om, jeg havde sådan en, falit i ikke at have gået på gymnasiet alligevel, fordi jeg var på starten. Og så kunne jeg så genoptage på HF og senere i mit liv, og så gennemføre en gymnasial uddannelse alligevel, som jo har åbnet døren til rigtig meget. Ja. Så det gjorde en forskel. Noget, jeg gjorde for mig selv en gang, var for eksempel at tage... Jeg kan huske, jeg var meget sådan i min sabbatår, der skulle ske et eller andet med mig, sådan selvudviklingsagtigt. Der skulle ske noget. Jeg skulle blive mere ekstrovert. Jeg skulle være mere sådan, gå i folk, eller være mere udfordrende. Jeg ville gerne rejse, jeg ville gerne opleve noget. Få sådan en rigtig oplevelse på livet. Og så sagde jeg mit job op og sparede lidt op det sidste stykke tid og flyttede til tog et fly til Skotland uden at have job eller arbejde eller hvad hedder det eller bolig eller noget. Ja. Og boede mig på et hostel og boede i 14 dage indtil jeg så fandt et job og en fast bopæl. Og så da jeg tog afsted, der var det sådan, at min mor sendte mig afsted i flyet, og jeg sad der og havde følelsen af den der totale frihed, den der sådan wow, hvad jeg vil sige. Så mit udlandsophold strakte sig over sådan en halvanden til to år. Ja. Hvor jeg sådan virkelig blev lært at være åben og være mig selv og være alene og være sådan, det synes jeg var fedt. Og det tænker jeg altid tilbage på, den der følelse i flyver. Hvordan jeg bare sad der og følte mig fuldstændig fri. Ja. Det var fint. Hvad det så har gjort det siden. Så det kan man sige, det var et valg, der sådan et eller andet sted har været med til at så definere noget i livet. Altså, ja. Ja. Det har det lidt. Det er i hvert fald, det har givet mig sådan et mod i mange ting. Altså sådan, det har, fordi jeg jo har set, at jeg kan gøre ting, ved at være modig og bare springe ud i det, så kan jeg gøre det rigtig mange gange, fordi jeg husker den oplevelse der. Altså den ligger i mig som sådan en, man kan virkelig meget, altså hvis man vil. Ja. Hold op og giv mig meget. Noget af det seneste har der måske været kaffemøde med dig, altså, hvor jeg igen tænkte, kan man det? Og, altså, fordi jeg havde en idé om, at det ville rykke noget, men jeg vidste ikke, hvad det ville gøre. Så jeg tænkte, nu gør jeg det bare. Altså, det gav mig en masse. Det gav mig en masse refleksion. Altså, det gav mig en soft eftertanke. Og jeg gik derfra med sådan en følelse af, at det var rigtigt, at jeg gjorde det. Altså, det var godt, at jeg gjorde det. Ja. For mig selv. Ja. Det var rigtig godt. Nej, ikke sådan lidt fast. Jeg fyrer af. Nu er jeg sådan... Jeg tænker tit, at hvis jeg virkelig vil det, så kan jeg godt. Så noget i stil med brystposen. Altså, det der med at leve et liv efter de normer, der nu engang er,
det er meget rart lige at tænke mig, vil jeg sige til andre, at overveje at gøre noget, som ikke lige nødvendigvis hører til den her kassetænkning. Altså hvor det hele er helt på forhånd, eller... Giver det mening? Ja. Ryst posen. En gang mere. Gør jeg, hvad det hele. Gør noget grænseoverskridende. Ja. Tag nogle chancer. Men mærker, jeg mærker, at jeg lever, når jeg gør det. Jeg mærker virkelig livet, når jeg gør det.